det kører min tur, det godt kunne være, den kører på. Altså, hvis du skal have en chance for at slippe igennem den her nu, så bliver jeg nødt til at fortælle dig, inden du blinker, skal du tage fejl af skulderen. For ellers så er kørebogen allerede slut. Ja. Skal du begynde orienteringerne og komme med? Ja, ja, ja. Fejl af skulderen, inden du blinker. Jeg tror, der er så tæv, den kører lidt, den kan jeg godt love dig. Så vil jeg gerne til venstre første gang. Nu vil jeg godt tænke mig at komme til højre, og så vil jeg gerne til venstre igen. Det er ikke dig. Nej. Sådan et styk. Sådan et styk var der ind til bilen, da du kører fra her. Så det kigger i svidspejl. Er du galt, der var jeg godt nok tæt på at bremse. Jeg kører jo helt anderledes nu, fordi vi sidder her og du er med, end jeg ellers normalt ville gøre. Ja, altså man er... Det er en akavet måde at køre på, fordi man ved, når man bliver kigget over skulderen. Men her gør jeg det. Yes. Yes. Hvis det var en køreprøve, kørte vi tilbage nu. Ja. Vi kører igen. Den hårde opbremsning har en på pædagogiske gode virkende effekt her. Man glemmer ikke højeblik, den er sådan lige. Nej. Ja, men det er godt kørt.